sammen, velkommen tilbage til Ghost Boys. Det bedste ghost hunting show for dig og hele familien. I dag, så skal vi ud til The Old World. Ja, vi har 3 dage til at få 325.000 views, ellers så dør vi. Let's go! Spooky! Hørte du det der? Hvad fuck er du? Baby, den ting der! Hjemløs! Bum. Jeg får en knogle. Jeg fandt os. Jeg er bange. Vi skal bare afsted, vi skal bare væk. Jeg har ikke filmet mig. Forresten, vi er sponsor af Raid Shadow Legends. Lad være med at løbe ind i den. Lad være med at løbe ind i den der. Fucking abe. Løb. Bare noget, vi skal bare noget. Okay, det der. Det var ret crazy. Vi ses. Kom ind med dig. Vi skal afsted. Vi er herovre. Prøv at se den ned. Prøv at se den. Får du gode shots?